Jeg har ikke noget makeup på. Nej. Jo, nu skal jeg høre. Jeg bliver smidt hjem fra skolen, fordi jeg er... hvad kan man sige? Fordi jeg har mange problemer og sådan noget. Nogle gange kan jeg ikke koncentrere mig, og altså nogle gange går jeg også hjem selv, fordi at jeg ved, at hvis der er nogen, der siger en forkert ting til mig, så springer jeg i luften, altså. Jeg går tit hjem, og jeg bliver tit sendt hjem, men jeg synes ikke, det giver mig nogen straf at sende mig hjem, så jeg tager det ikke rigtig til mig, og jeg har prøvet at lave om på det og sådan noget, men det er rigtig svært, både fordi at jeg har problemerne i skolen, og fordi jeg har problemer herhjemme. Altså jeg har det meget værre end andre, og jeg bliver mobbet hver dag. Jeg kan ikke gå ned i min skole, uden der skal komme en eller anden dum bemærkning til mig eller sådan noget. Folk siger, at jeg skal lade være med at bruge så meget makeup. Når jeg så endelig, for eksempel i dag, bruger jeg ikke noget makeup. Når jeg så endelig, endelig tager det af og sådan noget, og faktisk går og ser helt naturligt ud, så mobber de alligevel. Og så er der nogen, der har skrevet til mig, ja, vi mobber dig jo kun på grund af din personlighed. Min personlighed er ligesom alle andres. Jeg har bare problemer. Og folk skal ikke gøre mig en eneste ting, så bliver jeg sur. Altså jeg synes bare, man skal have respekt over for andre mennesker. Uanset hvordan de ser ud. Altså måske hvis de har gjort en noget og sådan noget, så kan man have personen. Men altså, at gå rundt og sige alt muligt pis til en person, det er nok ikke lige det smarteste at gøre. Så ja, jeg linker min Facebook-side hernede i beskrivelsesboksen, og så laver jeg en video inden længe igen, og I må gerne kommentere, hvad jeg skal lave en video med, hvordan jeg lægger min makeup, hvad jeg synes om personer, hvad jeg synes om de kendte, altså hvad som helst, hvad jeg bruger af makeup, hvad jeg bruger i håret og sådan noget, altså alt. Hej hej.